Hej og velkommen til den her vlog. Ej, den er åben. Okay, det er meget. Jeg er hjemme hos hende og skal sove i telt med hende. Ja, og i nat. ja, fordi hun skal overnatte her. Og jeg tager min iPad 2 gange. Er det så vigtigt? Ja. Så hold op. Altså, der er en ny vinkel, fordi at hendes iPad bliver ved med at falde ned. Så vi står i vinduet. Kan du stå så tæt på kameraet? Ja. Ligner du mig? Nej. Fordi... Hun tabte den ned over sin fod. Shit, jeg Altså, så skulle du have set en morsbule på hendes pande. Ej, prøv lige se. Det er så varmt i dag. Vi skal også bade på seng i dag. Måske. Fordi hendes lillebror blev ved med på det sådan. Ja, så det... Jeg var jo hjemme hos hende her i... Var det i onsdags? Ja, det var jo onsdags. Ja. Der satte vi det op, og de har allerede krydset den til. Ja. Altså, der er så frit herude. Det er så luksus. Vi kan godt gå på marken, hvis vi havde lyst. Altså, den der var. Der er også en hel masse anemoner. Nu kommer vi lige tilbage lige lidt. Tilbage. Ej, jeg havde sådan stået i min næse og klød så meget. De her. Altså, der kørte lige en studentervogn forbi herude. Men vi vender tilbage, hvis der kommer noget spændende. Ses. Hej. Altså, vi har været her noget tid. Vi har set NSN, men vi er ikke helt færdige med dem. Vi har lige... Jeg er overhovedet ikke træt. Jeg kunne være vågen i 10 timer. Jeg er ikke træt. Jeg føler, at klokken er 6. Klokken er altså 20:55. Ja. Jeg skal ikke lige tænke på den der lidt fra min hund. Og vi sover som sagt til sammen. Så det ser dejligt. Jeg har lige lagt en story op. Så ja. Hvis I vil vide den story, så kan jeg altså lige se det. Ej, jeg må faktisk ikke se det, fordi så kan I se, hvad jeg hedder på Snap. Det må jeg ikke. Okay, der er en, der har set den. Der er en, der har set min story. Nå, men så ses vi bare lige om lidt. Vi kan gå her. Og vi kan først vise den, at vi har mig et kurs. Ja.